Ja. Kan du synge Lille Peter Edderkop en gang til? Bitte lille, bitte edderkop kravler op på muren. Så kom Heine stille bitte ned. Så Så kom solen og tør Peters krop, krop. lille. Kravlede Kravle atter op op i sin ude. spindelvæv. Kravlede han Muren. nej, nu er det næste vers, ja. Kravlede han omkring, men han bestilte ingen verdens ting. Jeg se. Ja, det må du gerne, men skulle du ikke lige hjælpe mig med at synge den færdig? Nej, Nå, okay. jeg lige se. Ja, okay så.